Ja, så sidder vi igen på Hangouten her sammen med Maria Holst Mauritsen, som er Marketing Manager på Experimentariet. Og hun har ansvar for markedsføringskampagner og sociale medier og presseindsats i forhold til Experimentariums events og de særudstillinger, som Experimentariet har. Velkommen til dig, Maria. Jo, tak. Det er fedt, at du kunne være med i dag. Nu forklarer jeg sådan meget i hovedvendinger, hvad det er, du laver, men prøv at give lytteren sådan en lille forståelse af, hvad din hverdag den går med. Ja, jamen vi er en meget lille marketingafdeling på Experimentarium. Der er mig en praktikant, så det betyder, at man laver alt mellem himmel og jord. Spiller hovedsageligt lidt markedsføring og kampagner i forbindelse med særudstillinger og events, og det spreder sig også ud over outdoor og hjemmeside, brosyrer, flyer, sociale medier, sådan set alle de platforme, vi nu er på. Så det er meget forskelligt, hvad jeg lige kaster mig over fra dag til dag, men med en marketingudgangspunkt selvfølgelig. Yes, og i dag der skal vi tale om sociale medier på et lille budget. Yes. Og du har selvfølgelig budgetter for alle de her forskellige ting, nogle lidt større, andre måske ikke eksisterende. Mm. Men det er i hvert fald det, vi skal drøfte her med nogle gode fif for, hvordan I gør det. Men inden vi når så langt, så plejer vi altid lige at tale om sådan et godt eksempel fra din hverdag eller fra din karriere tidligere tidspunkter, hvor du har fået hjælp fra andre, eller du har hjulpet nogen i den der pay forward help marketing tankegang. Yes. Ja, så nu sidder jeg jo ikke et sted, hvor jeg skal skaffe kunder og sådan noget, så det er jo ikke i den dur, men så jeg tror faktisk, jeg vil fremhæve de små mindre netværk, som jeg er en del af. Blandt andet et museumsnetværk, jeg er kommet ind i, med vi omkring sådan 18 piger, som alle sammen sidder med på et museum om sociale medier, og det med, at vi kan hjælpe hinanden om konkrete ting og brainstorme på tværs af branchen og lave koncepter sammen, har betydet rigtig meget. Vi har endda lavet en analyse, hvor vi har kigget på alle vores Facebook-opdateringer og sammenlignet på tværs for at finde ud af, hvad der egentlig virker generelt for os på sociale medier. Og vi har lavet en rapport, som vi så også fremlagde til Social Media Week her sidste år. Så det er sådan meget konkrete ting, vi hjælper hinanden med, især fordi vi alle sammen sidder på kulturinstitutioner, hvor for det meste sidder vi alene. Så det der med, at man kan bruge nogen at spare med i et mere lukket netværk, hvor man turde være ærlig omkring, hvad der er svært osv., det er ret vigtigt. Og hvis der er nogen, der mangler jobs, så anbefaler vi også hinanden osv. Så kan man sige, at vi er en lille gruppe, der hjælper hinanden på stort set alle måder inden for vores job. Ja, ja, men sådan noget som er for grupper, det er så sindssygt fedt, når man finder nogen, som man både, som du siger, har tillid til, og man tør at sige, jamen det er altså svært for mig det her, ja. Uden at der er sådan nogen, der peger fingre, og at man så også tør dele data med hinanden, selvom man måske på en eller anden måde kunne konkurrere en lille smule, men alligevel, at altså, jeg er virkelig store fortaler for er for grupper, især når det fungerer godt. Ja, og det er lidt mindre end de der helt store 200 mands. Nå, ja, altså så er det næsten ud over en R4-gruppe, kan man sige. Ja. De findes sikkert også, der kalder sig R4-grupper, men det er helt enig med det. Ja. Nice, det er super godt. Jamen lad os så gå ned direkte i Experimentarium, og nu fortalte du sådan lidt det, som du sidder og arbejder med til daglig, og til hele det hører selvfølgelig sammen. Men sådan helt meget kort, hvad er Experimentarium? Jamen, Experimentarium er et hands-on science center, som vi siger, hvor man skal lære lidt om naturvidenskab ved at bruge hele kroppen og alle sine sanser. Fordi vi er et læringscenter, hvor vi tror på, at den bedste måde at lære noget nyt på, det er at bruge alle sine sanser. Så man kan lære lidt om naturvidenskab på forskellige faconer i vores særudstillinger. Ja. Er det, hvem ejer det? Er det staten, eller...? Jamen, vi er en selvejende fond. Det er de færreste, der ved det. Så vi får ikke meget støtte fra staten. Bestemt ikke, som det der mangler, tror, men det gør vi ikke. Så hver gang vi finder på en ny udstilling, så skal vi ud og fundraise til det hele. Så alt, hvad vi laver, er fundraise til. Så det betyder også, at det er sjældent markedsføring, der fundraises til. Det er jo ikke det, de fleste synes er interessant at støtte. Så det afspejler sig selvfølgelig også i budgetterne. Ja, og selvfølgelig, når man kommer ind på Experimentarium, så betaler man også en entré, så der er også nogle penge, der kommer der. Så derfor er det selvfølgelig vigtigt for jer at få folk logget til alle de fede ting, som I nu går og laver. Ja. Yes. Hvis vi bare lige skal tage det sådan, nu ser vi det oppefra. I forhold til sociale medier, hvad er det, I gerne vil opnå
med det arbejde, I laver? Altså, jeg prøver egentlig at, kan man sige, forlænge eksponentarmens formål, for i og med, at vi er en almennyttig fond, så har vi jo det fine formål at skulle formidle naturvidenskab til den danske befolkning. Så den prøver jeg egentlig at, kan man sige, leve videre på, og også leve op til det formål, så jeg prøver faktisk at forlænge brugeroplevelsen af eksponentarium på sociale medier, som enten får noget værdi, inden man kommer til en udstilling, eller efter. Så det er ikke bare kun af det fysiske sted, man lærer om naturvidenskab, men også på sociale medier. Så jeg prøver at forlænge den brugeroplevelse. Det er sådan min overordnede strategiske mål i hvert fald. Ja, og hvis nu jeg var marketingsmand fra 1980'erne, så ville jeg sige, jamen hvis du giver dem noget på sociale medier, så kommer de jo ikke ned til jer og betaler entré. Det holder jo ingen steder. Jamen, jeg håber på, at jeg lige kan tease lidt og give dem lidt viden, så de bliver nysgerrige nok til, at de gerne vil have mere viden. Okay, så det er til dem, der kommer før. Det er det sidste mål, der er, at de gerne skulle komme, ikke? Det er klart. Ja, ja, præcis. Og når man så er inde hos jer, at man så efterfølgende, altså så går man derfra og har spist is og de der ting, der nu hører til det. Men hvis man så ligesom udvide oplevelserne en lille smule, så skaber det også mere værdi for den entrébillet, de nu engang har købt. Præcis. Yes. Og så sådan helt nu bliver vi sådan lidt mere taktiske. Hvilke kanaler er eksperimentarium på, altså sociale mediekanaler? Vi er på Facebook og Instagram og Twitter, indtil videre i hvert fald. Mm-hmm. Og der har jeg prøvet det lidt op, at Facebook er, kan man sige, lidt mere direkte omkring, hvad der sker nede i hallen, hvad vi har aktiviteter. På Instagram prøver jeg at være lidt mere backstage, så man ser mere om vores medarbejdere, og hvad vi laver på kontorerne, og de finurlige ting, der nu er bag scenen også. Og vores Twitter-profil har jeg givet til vores nyhedsafdeling. Vi har en flok journalister, der sidder og skriver naturvidenskabelige artikler til Weekendavisen og Metroxpress og sådan noget. Så de sidder alligevel hele dagen og researcher på det. Så jeg synes, det gav god mening, at når de alligevel sidder og holder sig opdateret på naturvidenskab, så kunne det jo lige så godt være dem, der spyttede lidt viden ud gennem den kanal. Så den har jeg givet dem det fulde ansvar for at styre den. Så jeg prøver at dele det op, så det er noget forskelligt, man får fra de forskellige kanaler. Er der flere tanker på vej? Altså uden at du behøver at afsløre forretningshemmeligheder? Ja. Jeg har længe gået og tænkt, at jeg gerne vil have vores udstillingspiloter, dem der går rundt ned i hallen, dem vil jeg gerne have på Snapchat. Men en ting er, hvad jeg siger op på mit kontor, og andet er, hvad man kan lade sig gøre ned i hallen. Det er jo altid svært at få, vi har 40-50 piloter, der går dernede, så det er jo svært at give den til en person og sige, den kører du med, fordi den person er måske kun på arbejde 2 gange i ugen. Så er det jo kun de 2 dage, der kunne komme noget på Snapchat. Så det er noget, hvor hvis det skal lykkes, så skal alle piloter og deres chefer være engageret i det og se en værdi nok til det, at de vil give tiden til piloterne til at uploade en video eller et billede eller et eller andet. Så det er sådan, der er mange interne ting, der skal gå op, før sådan noget lige kan blive lanceret. Men ja, det er sådan mine tanker, og det kunne da være fedt at prøve af. Men nu må vi se. Ja, jeg synes også, det kunne være rigtig spændende at se sådan noget som det der. Og det er jo lige, altså, jeg synes, det rammer hovedet på sømmet rigtig godt her med at sige, jamen, sociale medier, fint, så sidder du der i din marketingstol. Ja. Og I har super mange gode idéer, men der er altså en hel organisation, som man er afhængig af. Fordi altså, det er jo ikke ligesom i gamle dage, som marketingsfyren, som vi snakkede om fra 80'erne før, han kan jo bare sætte ting i gang i annoncer i aviserne og lave lidt PR og sådan et, så det er fint. Ja. Nu er det et sted fra, men nu er det jo hele organisationen, der er nødt til at være med. Ja, det er det. Især når jeg sidder som en af manden praktikant, altså så har jeg jo ikke tid til at løbe rundt og lave snaps hele tiden, så det kunne være meget sjovt. Så er hverdagen bare ikke sådan, at jeg kan, hvad kan man sige, ja, lave indhold til samtlige kanaler, så bliver det i hvert fald ikke lige godt på alle, må man nok sige. Nej, også fordi, altså, med respekt, så tror jeg ikke, du er så langt ned i materien, som dine kollegaer er, piloterne der, de er. Og det er jo det, der har forskel. Ja, præcis. Du, lige præcis det, du har ret i. De kan jo gøre de der rigtige backstage, autentiske indhold, præcis, som også i marketing måske er jeg til, har lidt svært ved at lave. Ja, så er det heller ikke mere spændende for mit kontor. Endnu et Excel-app, men vi ser det på. Ja, se. Ja. Apropos budgetter, så altså op til udsendelsen, der har vi jo snakket lidt om, at indtil 2014, der havde du jo sådan set slet ikke noget som helst budget til sociale medier.
Og der kan man sige, måske Facebook har jeg også begyndt at pushe ret hårdt på med, at man skal betale meget for at være til stede på Facebook. Mm. Men hvad gjorde I der, altså inden da? Jamen der måtte jeg jo bare eksperimentere og prøve derudaf og se, hvad folk synes var sjovt. Altså jeg prøvede sådan lidt at finde ud af, hvad vores stemme skulle være. Jeg prøvede alt muligt gakket og noget mere nede på jorden og sådan noget, for at se, hvad folk reagerede på. For at se, hvad er humoren for os, hvad synes folk er sjovt og sådan noget. Og det er super svært at bare lægge en strategi for, på den her måde er vi sjove. Det kan man bare ikke vide. Det er jo ikke sikkert, at vores fans synes, det er sjovt. Så jeg brugte rigtig meget tid på at lave alt muligt mellem himmel og jord de første par år på Experiment Time. For at se, hvad der faldt i god jord med vores fans. Så det var eksperimenteret mig bare frem, der var ikke så meget at gøre. Ja, var der nogen, som man siger, det var virkelig en succes, og et eller andet, som bare overhovedet ikke holdt nogen som helst steder? Ja, men noget, der gik rigtig godt, synes jeg, det var et påske-event, vi havde i 2013. Det handlede om, at det var jo påske, så vi ville gerne sætte fokus på påskekyllinger. Så vi prøvede at gerne vise, hvordan hele processen var fra, at kyllingen blev skabt ind i hønen, til det udklækket, og hvordan det så blev større. Så vi prøvede at skaffe nogle rugemaskiner, for at man kunne følge, hvordan de her kyllinger blev udklækket. Og det startede faktisk med, at jeg spurgte ud på Twitter, om der var nogen, der kendte nogen, der havde nogle rugemaskiner. Fordi jeg tænkte, hvor fanden skaffer man så nogen hen? Og det lykkedes så over Twitter at finde nogen, der gerne ville donere nogle rugemaskiner simpelthen. Så vi fik skaffet 5 gratis rugemaskiner over Twitter. Det var faktisk fra Jylland, de fleste blev sendt fra. Og så satte vi dem rundt op omkring et af dem i vores kontor, og så en rugemaskine der, og fik skaffet nogle æg fra forskellige hønseavler, eller hvad det hedder, rundt i landet. Og så satte jeg et livecam på den her rugemaskine på vores kontor, og satte det op på vores hjemmeside og på Facebook, at man kunne følge de her æg i udrådet. Og der startede så med at lave en konkurrence, hvor man kunne stemme på, hvad navnet skulle være på de her 12 æg, som lå der. Og det gik folk helt amok over og skulle have deres navn på. Det var alle mulige skaldepande og ribrab og rup. Og så det navne med flest likes fik så lov til at få et navn på et æg. Så der satte så små post-its på æggene, så man kunne følge de forskellige. Og så var næste fase selvfølgelig at finde ud af, hvad for en af de æg udklækket først. Så man sådan kunne hæppe på de forskellige æg. Og det var folk, altså jeg synes folk var vildt sjovt. Altså jeg fik jo beskeder på Asian Times Facebook-side sådan noget klokken 12 om aftenen, lørdag aften, at ej, nu var der jo slukket lys og sådan noget. Åh nej, vi kan jo ikke se noget nu. Fordi så var vores rengøringsfolk kom til at slukke lyset. Selvom vi havde skrevet en sæde, og det måtte de altså ikke, så de kom til at slukke. Så sådan, åh nej, så var der jo helt panik, for så kunne folk jo ikke sidde og følge med live på den her rugemaskine fredag aften. Lidt sådan, at hold op, det havde ikke lige... Det havde ikke set på mig, at folk var så engageret. Ja. Det er rent Big Brother, det der. Ja, jeg må sige. Så det var faktisk også noget, som Godmorgen Danmark, de så opfangede. Og fik os ind og lave en... jeg havde under eventen sådan nogle hønsedissektioner også, hvor vores piloter skar høns op og vise, hvordan ægget sådan blev til hele den proces. Og det ikke lederen, hvor man så den lange leder, hvordan ægget kom ud og så videre. Meget interessant. Og det ville så ind i Grunden Danmark og lave den diskussion også. Og så kopierede det vores koncept ved også at have et livecam på en rugemaskine, hvor deres seere så kunne stemme på, hvilket æg der udklikkede først. Så det endte jo med at tage det koncept, jeg havde fundet på at bringe i Grunden Danmark. Så det voksede egentlig, og folk synes, det var vildt sjovt at følge det på livecam. Og så kunne man jo komme og møde de her kyllinger bagefter på Experiment Time. Så man kunne komme og møde lille kyllinge Sofie på Experiment Time. Så ja, og man fulgte det ud på gårdene bagefter, så havde vi sådan løbende opdateringer for, hvordan de klarede sig ude på gårdene, når det, efter eventen var slut. Ja. Så det, ja, det synes folk var ret sjovt. Men det er jo, altså hvis jeg lige sådan lyder, som du lyder, det er jo et super sjovt koncept, og mega enkelt, når man ellers skal finde sine rugemaskiner. Men som du sagde til start med, vi vil gerne forlænge processen af det, som vi gerne vil give folk. Du har i den grad forlænget processen, og du har endda involveret folk til at engagere sig, så der er noget forankring blandt folk. Og så kan man gå ind og se Sofie, den lille kylling der. Så der også er noget træk i forhold til at få sådan nogle billetter. Ja, der er også forlænget grund til at komme, for I skal jo se de her kyllinger i virkeligheden, som de lige er fuldt på livecam, ikke? Så, ja. Nå, men jeg synes, det er super godt. Så altså, det gik rigtig godt. Der var et stykke over budget i forhold til besøgstal. Ja. Det er jo der, så det...
Så det var lige øjet. Men så lad os tage et af de der, som måske ikke har gået så godt. Ja, det var faktisk også et påskevent her sidste år, må det være. Hvor vi havde en, vi er ude på Papirøen lige nu, midlertidigt, mens vi bygger om i Hellerup. Så der har vi ude til Havnefonden, en god udsigt til Nyhavn og til Skuespilhuset. Så der havde vi placeret nogle Gorobics, hedder det, som var sådan en kæmpe cirkel, man kan blive spændt fast i på livet og i fødderne. Og så jamen, ved hjælp af sin vægt, kan man sådan vende på hovedet og vende rundt og blive kørt sådan rundt. Så man så jo faktisk København på hovedet, i og med, at man vendte ret meget på hovedet, når man kørte rundt. Så tænker du meget sjovt koncept, det der med, at man så København på hovedet, når man kørte rundt i den der. Og så havde jeg set en del sådan på Instagram, det var ret populært, det der med at tage billeder i vandpytter og spejlbilleder i søerne og sådan noget. Så jeg tænkte, der var ret meget med, at København var på hovedet ved, at det blev spejlet. Så jeg prøvede at lave en Instagram-konkurrence, hvor man kunne vende København på hovedet, tage det bedste billede og vende København på hovedet. Så jeg tænkte, at det er smart, det er der så mange, der gør i forvejen. Det har alle totalt med. Nej, det var det så ikke. Men det gik ikke så godt. Men altså sådan, jeg havde jo heller ikke noget budget overhovedet til den her event, så det vi skrev det på vores Instagram og på hjemmesiden. Hvad tror du, der har... prøvede du at lave samarbejde med nogle andre, eller prøvede du selv at sparke det i gang? Det var kun ved at skrive det selv på sociale medier og på vores hjemmeside, that's it. Så det var ikke helt nok. Altså, det viste nok, at vi havde penge til at gøre lidt større nummer ud af det, og lave en større kampagne, hvor jeg kunne reklamere for det, så det forhåbentlig måske gjort en forskel. Det synes jeg, for jeg tror, det kunne have været en ret sjov ting. Altså, det er jo i hvert fald nemt ting at hurtigt vende et billede på hovedet. Den fløj ikke rigtig. Det var ikke rigtigt. Nej, men altså, der kan man jo sige, at en ting var at annoncere for det i jeres egen kanaler, men det kunne lige så godt være, at du havde fået en eller anden freelancer, så brugte de penge, som du havde på en freelancer, der så kunne have taget fat i en masse forskellige, om det så er medier, eller om det er Visit Copenhagen, eller Visit Danmark, eller hvad de hedder, de her forskellige, ikke? Som også kunne være interesseret i, som man kunne lave noget samarbejde omkring det. Ja. Men igen, hvis man ikke har Netop. Og vi havde sådan en måned til at sætte det i gang eller et eller andet, og der skulle køres presse ved siden af, og så må man prioritere, og så er der ikke tid til at lave det store setup, desværre. Så den er ærgerlig over, at den ikke blev. vi kan ikke vinde hver gang. Det. Du har jo, sagt, at du gerne vil løfte sløret for en lille smule budget på nogle af de ting, I laver. Ikke for det hele store. Det står også sagt, det er måske ikke alle forretningshemmeligheder. Men på sådan et kampagneniveau, og det har sådan glædet mig til at høre, hvilke kampagner, så hvis du beskriver kampagnen, og så fortæl lidt om, hvor meget, og hvordan I brugte det budget, som I havde. Jamen for eksempel, det er en påskevent med kyllingerne der. Der havde vi jo 10.000 eller sådan noget i alt til at lave hele den her event. Der havde vi jo sådan set ikke noget budget til det sted at booste dengang. Der gik alle de budgetter til at bygge et hønsehus og nogle frivillige skulle hjælpe os og så videre. Ellers så kan man sige, til dagligt, nu har jeg så fået lidt altså noget budget, der skal holde hen over året. Men altså, det er omkring 20.000 på et år. Altså, det er det niveau. Så det handler om at booste nogle af vores opslag, men altså, jeg booster med 100 kroner eller sådan noget, ikke? Altså, det er sådan det niveau. Måske går jeg lige op til 400, hvis jeg sådan skal være helt vild, og det er et eller andet sådan, okay, den skal lige have et spark. Men altså, det er det niveau, ikke? Altså, så vælger jeg bare at segmentere og vælge hvilken gruppe af mennesker, og sige, okay, så skal de personer høre budskabet 100%, så må jeg satse på, at den kan sprede sig derfra, og skabe nogle ambassadører, der kan tage den videre. Der er desværre at sige noget generelt, fordi det er nemlig meget projektbaseret, så det er jo kommet an på den projektleder, hvor meget den person prioriterer marketing. Så hvis den person synes, det er rigtig vigtigt i markedsføringen, så kan det være, at jeg kan få skrabet lidt ekstra budget. Okay, så på mange måder er du, altså alle de forskellige projektledere, som I har internt hos jer, de har hver deres budget til
at få lavet nogen, altså det får de, fordi de har fundraiset, og så når de synes, at det er rigtig, rigtig vigtigt, og du smiler charmerende nok, så kan du få en lille smule budget til at understøtte det her, og hvis det ellers er altså et mindre budget, som et mindre projekt, som vi ikke eller som vi ikke kan kan sige, jamen der skal vi også bruge nogle penge, så må I klare jer med almindelig manpower, som I har til til dagligdagen. Ja, præcis. Okay. Jeg vil sige, hvis jeg skal give et eksempel på, hvor sociale medier var det bærende for at skaffe gæster, så har vi noget, der hedder Skolernes Motionsdag, som er noget, som er en pendant til Skolernes Motionsdag, men bare hvor man skal bruge hele dagen på at lave forskellige innovative øvelser, hvor du får sat gang i idéer og sat gang i at være kreativ. Og der fik jeg budget på omkring sådan, var det 10-12.000 eller sådan noget, hvor jeg valgte at bruge dem alle sammen på sociale medier, fordi jeg tænkte, det her er noget, der er noget nyt, og noget, folk ikke har hørt om. Så der prøvede jeg rent faktisk at skaffe, kan man sige, gæster gennem Facebook-annoncering, og skaffe opmærksomhed blandt lærere gennem Facebook-annoncering. Så der gik jeg efter folk, der havde skrevet, de var lærere eller skoleledere, bibliotekarer, dem, der havde liket Danmarks Lærerforening og andre sådan relevante grupper. For jeg havde en god video, der viste, sådan en 10-minutters video, der viste, hvordan man hele den her dag skulle struktureres, og hvordan man skulle bruge lærermaterialet osv. Så det var sådan en ret god, nem vejledning, jeg kunne dele meget hurtigt på Facebook. Og der endte jeg faktisk med at skaffe 28.000 deltagende elever i hele Danmark, kun via Facebook-annoncering. Så det må jeg sige, der var det der få midler, der blev brugt rigtigt, vil jeg sige. For jeg kunne også tænke, at jeg kunne have lavet en hel side i Folkeskolebladet eller andet, men det tror jeg slet ikke har givet det samme. Så der må jeg sige, der var Facebook-organiseringen lige præcis det rigtige til det her budget. Ja, og når du siger det, og sammenligner det med en klassisk printannonce i folkeskolen, så synes jeg egentlig, at den udfordring, som jeg ser hos rigtig mange virksomheder, den har I ikke rigtigt, fordi med alle de ulemper, som der ligger i, at du sidder alene, sammen med praktikanten er, så er der også den fordel, at det er dig, der bestemmer. Mm. Og der er ikke en afdeling, der kun arbejder med PR, og der er ikke en afdeling, som kun er social, eller en afdeling, som tager sig af live events, altså promovering af live events osv. Fordi du, altså der har du sådan ligesom rettigheden, eller råderetten over pengene til at sige, jamen jeg kan se, at det her vil være det mest fornuftige at bruge Facebook-annoncering. Så sidder der ikke en anden, der over og siger, jamen jeg skal også have nogle penge til det, som jeg laver. Så den der silo-opdeling, udfordring, som der kan være inden for marketing, kommunikation og marketing afdeling, den har du ikke rigtig. Nej, jamen det er rigtigt. Altså jeg kan jo vurdere, hvor jeg synes, det er mest effektivt. Og i og med, at jeg også laver pressearbejdet, så kan jeg også sørge for, hvordan kampagnen understøtter det, jeg siger til pressen osv. Så det er jo helt sikkert nemmere at lave den der røde tråd på alle medier, når det bare selv der styrer den røde tråd. Jeg skal ikke overbevise nogen andre om, at husk nu, det jeg skal sige til pressen, at det skal hænge sammen med min annoncering. Så det er helt sikkert en fordel. Ja. Men tænk nu, hvis eksperimentarium var 100 gange større, end det er, og lad os sige, at der også var noget i Aarhus og Odense og Esbjerg og Aalborg osv., så ville der sidde en tilsvarende af dig på hver de her områder, eller sad I måske i København alle sammen, og I var 10 mand eller et eller andet, og det var dig, der er chefen. Ja. Men så kunne man så dele det ind, sådan at de alle sammen er som dig, eller sige, okay, du er super god til PR, så det du tager dig af, om det så er for det ene eller det andet, og du er god til Facebook, og du er så videre. Så den der skalering gør jo, at der bliver silo-opdeling, medmindre der er en god chef, som kan sørge for, at alle forstår, hvad den anden laver, og derfor ikke har, om det er kun PR, der er vigtigt, eller det er kun social, der er vigtigt. Ja. Nu ved jeg godt, det er ikke det, du sidder og arbejder med, men hvad tænker du i forhold til sådan skalering af det? Min ambition er, at hvis jeg får på tidspunkt en større afdeling, det håber jeg selvfølgelig, når vi flytter tilbage til Hellerup. det er egentlig, at altså, så længe man sidder ved siden af hinanden til at starte med, altså man hele tiden laver alle projekter sammen, så tror jeg, at man er indstillet på, hvad den anden sidder med. Det er noget andet, hvis man er spredt ud over organisationen og sidder altså fysisk forskellige steder, så er det meget sværere at få lavet den koordinering. Selvom man bare kan ringe og gå over til hinanden, så får man det ikke gjort.
det er meget vigtigt, at man sidder ved siden af hinanden, så man hele tiden også hører, hvad de andre diskuterer, og hvad ens problemer er i, kan man sige, i en hverdag eller en proces. Fordi så kan man hele tiden spare. Vi bruger også meget projektplaner, altså sådan en fysisk have en tavle, hvor vi skriver, hvad gør vi, hvornår. Og hov, så skal du have det der på hjemmesiden, for jeg kan lave en annonce, for det, så kan den ikke linke ind til, og så skal det... Altså, der er også mange ting, der passer sammen, før en kampagne kan rulles ud. Så i og med, at vi vil have statusmøder omkring den her tidslinje, og hvilke leverancer, der skal laves hvornår, så tror jeg ikke, det på den måde vil blive opdelt. Altså, det er selvfølgelig min ambition, men så længe man hele tiden har hånd i hanke med, hvad hinanden laver, så tror jeg sagtens, det kan lade sig gøre. Ja, altså hvis vi kigger tilbage på afsnit 29 med Kasper Ibsen fra der kommunikationsdirektør i Arla, der snakker vi også om, at han har for så vidt også en relativt lille afdeling, men han har en til med ansvaret for PR, og en, der har ansvaret for sociale medier, og en, der har ansvaret for public affairs. Mm. Og så sidder han sådan, altså, som chef for dem, og sørger for, at de alle sammen nogenlunde ved, hvad hinanden laver, men også igen har ansvaret for det enkle område. Det lyder lidt som om det, du også beskriver. Ja. Ja, men helt sikkert. Ja, og vi kommer tilbage til, at det handler altså om, at man kommunikerer med hinanden, og man snakker med hinanden, og også forstår hinanden, altså som er nogen, der er sige opdeling. Ja. Ja. Hvis vi ser på... nu tager jeg lidt tråden. Hvis vi ser på nogle af de eksempler, eller nogle af de kampagner, som I laver... Har du et andet eksempel, hvor der har været brugt nogle få midler, som har været som en god succes, altså ud over påskeeksemplet her? Ja. Eksempel, hvor vi har lidt flere midler, end vi plejer, hvilket er noget nyt, er den kampagne, som lige har kørt i forbindelse med vores nye udstilling, der hedder Puls. Udstillingen handler om, at vi prøver at give inspiration til, hvordan man kan få pulsen op i hverdagen på sådan en lidt anderledes måde. Udstillingen, kort sagt, er et sådan overdimensioneret hus, hvor der er sådan en balancekøkken, sådan en kæmpe køkken, hvor man hopper på gryder og kravler på et køleskab, og en rodeostue, hvor man skal vippes af stolen, og der er sådan nogle hverdagssituationer, der bare lige er twistet til en sjov måde at få pulsen op på. Så der tænker jeg sådan, okay, det faglige budskab er, at vi skal inspirere til en sjov puls. Og jeg vil gerne på sociale medier lave noget, der også er langtidsholdbart. At det ikke bare, at så lige den uge kampagnen kører, det relevant, og så stopper den der. Så jeg vil gerne prøve at skabe en form for community, kan man sige, hvor folk bliver inspireret til at inspirere andre også omkring en sjov bevægelse i hverdagen. Og sociale medier er allerede et sted, hvor man anbefaler hinanden, hvad man nu laver i hverdagen, og hvad man nu er til. Så jeg tænkte, det er jo selvfølgelig sociale medier, der er mest oplagt at være platform for det. Så tænkte jeg, hvordan skaber man så et sted, hvor folk hurtigt kan finde den her inspiration? Så tænkte jeg, det kunne være Instagram, og på et hashtag, der kan man jo ligesom hurtigt finde en lang liste af, hvad folk nu har lagt op. Så min tanke var, at folk skulle vise på en video, hvad de gør i hverdagen for lige få pulsen op på en anderledes måde. Og i og med, at man på Instagram kan lave en 15 sekunders lang video, så hedder hashtagget 15 sekunder med puls. Så den ligesom bare så tydeligt som muligt, hvad det gik ud på. Så det endte faktisk med, at den her Instagram-konkurrence blev hele omdrejningspunktet for alt andet at lave, også outdoor-kampagnen. For jeg lavede en outdoor-kampagne på Nørreport stationen her i påskeferien, hvor jeg havde lavet en trappe, jeg havde klistret på med forskellige farver, hvor man skulle lave intervaltræning op ad trappen. Så selvfølgelig i stedet for at tage rulletrappen, skal du selvfølgelig tage trappen i stedet for. Så der var forskellige på cirka sådan hver femte trin en øvelse, man skulle lave. Altså hoppe på et ben op ad det næste fem trin, skulle man hoppe baglæns, så skulle man lave høj knæløft osv. Op ad trappen, og det var så klædt i forskellige farver på begge sider og på trin og så videre, så den var sådan ret markant. Og der oplevede jeg flere gange, da jeg var derinde, at der var rent faktisk ret mange, der stod og lavede de der øvelser op ad trappen og hoppede og sprang og sådan noget. Det er virkelig sjovt. Og hørt fra flere andre, at de også så, at folk rent faktisk benyttede sig af trappen. Og det bliver så også lavet om til videoer og billeder? Ja, så skrev vi selvfølgelig på siden, at konkurrenceteksten med, at man kunne vinde en drone og noget familieårskort, hvis man deltog i
i konkurrencen om at lave en 5 sekunder med puls video. Og vi havde også på metrodørene på stationen nogle tips til, hvordan man kunne lave øvelser inde i metroen også. Og der var der faktisk en del, der har gjort, eller så lavet en video inde på metroen, hvor de står og laver armbøjninger i stængerne og står og hopper og laver alt muligt. Mens der er fuldt med andre mennesker, så står de og laver alt det der og står og hopper. Så ja, så jeg kunne jo se, at folk fik pulsen op ved at lave de her øvelser og videoer. Og vi lavede også så folk ind på baggrund af det her? Altså kan I sådan se, at fordi I lavede de her tiltag, der så kom flere besøgende ind end... Ja, vi havde var det et par tusind, 3.000 mere i påskeferien, end vi havde budgetteret, så det er sådan ret godt, må jeg sige. Det er selvfølgelig svært at direkte påvise, at det var fordi lige det så den, så videre, men bare det, man, altså der er folk, der snakker om på Twitter, og der får et lagt billede op, sådan, hey, hvad er det? Og, altså det har fået noget opmærksomhed på en anden måde, end det plejer i hvert fald. Der var ikke nogen, der plejer at tage billeder af vores plakater rundt i byen og sådan noget. Det var ikke noget, der sådan har engageret folk før. Så det er første gang, vi har lavet noget, som rent faktisk, altså noget outdoor marketing, der engagerede folk direkte og gjort det, vi sagde, de skulle. Ja. Så det tror jeg helt sikkert, det har alle deres venner jo også set, at de har lagt de her videoer op. Så det tror jeg helt sikkert har spredt sig på en anden måde, at sociale medier var kernen i kampagnen. Kan du sige noget som helst om budgettet i det her? Det har nok svært at sige sådan præcis, men jeg kan sige, at vi havde penge nok til, at vi kunne få en ekstern hjælp til at producere nogle videoer til at sætte kampagnen i gang. Det var mest det, jeg havde svært ved at kunne nå, at jeg ville jo gerne have i hvert fald 10-15 videoer for at sætte kampagnen i gang, for at give noget inspiration til, hvad folk kunne lave. I stedet for bare at sætte den i gang og så sidde og vente på, at der nogen, der gjorde det, så ville jeg gerne have, at der lå et lille kartotek af nogle videoer. Ja, sådan lidt social proof det. Ja, så det lige bare, sådan her kunne du gøre det, du kunne også gøre det på den her måde, for lige at kickstart kampagnen. Så det havde jeg heldigvis mulighed for at kunne hyre nogen til at lave de her videoer. Fordi ja, det var svært at få tid til at gøre selv, når alt det andet skulle køre samtidig. Ja. Så det var også en stor prioritering, at det eneste, jeg lavede den her pulskampagne, det var den her Instagram-konkurrence og det, der skete på Nørreport. Okay. Så som jeg forstår det, at det daglige arbejde med Facebook-updates og det, I laver på Instagram og Twitter, det er noget, som I gør internt med de ressourcer, som der nu ligger i mandskabet. Mm. Og så har I, når I har særudstillinger og forskellige events, så har I fra tid til anden mulighed for at få nogle ekstra penge, noget ekstra budget, til at ligesom at lægge noget ovenpå det, som så selvfølgelig også forhåbentlig giver flere... venner ind på Facebook og flere likes og alle de der ting, som gør, at man udvider det reach, som man så kan få på sigt. Og ja, selvfølgelig også, at man kan skabe nogle ambassadører og noget god interaktion med en større oplevelse, end bare at være hos jer. Mm. Er det en opskrift på at komme afsted på sociale medier med et relativt lille budget? Altså, at man holder den kørende med de midler, man har i ressourcer, og så bygger lidt ovenpå en gang imellem, når man har noget større. Jeg skal sige, selvfølgelig gør vi rigtig meget ud af det, lige når vi åbner en ny udstilling. Der pikker vi selvfølgelig i aktivitet, men der er jo et halvt år mellem hver udstilling, så der skal også ske noget i de måneder. Men der har jeg ikke på den måde lagt et fast budget ud, at så bruger jeg 5.000 hver måned. Altså, der ser jeg egentlig fra post til post. Så ligger noget op, og jeg kan se, at det begynder at rulle, og folk er engageret og tænker sådan, okay, så kan jeg mærke, at der er nok ramt et eller andet interessant der. Så kan jeg finde på at booste bare den opdatering. Fordi så vurderer jeg, at den har et potentiale for at nå længere ud, hvis den allerede engagerer folk. Og hvis jeg kan se, at der er ikke nogen, der reagerer overhovedet, tænker jeg, så lad den være, så var det ikke lige den, der var det store. Så vil jeg ikke bruge penge på det, fordi at, så kan jeg smide mange penge efter den. Det betyder ikke, at der er flere, der liker den eller kommenterer eller så videre. Fordi så må det jo betyde, at indholdet ikke er godt nok. Ja, præcis. Altså, den skal ligesom bevise sig selv organisk først, at det er altså noget godt indhold, vi har lavet den her gang. Så kan man godt kaste nogle penge efter det. Ja. Og hvis den ikke gør det, jamen så... Og selvom, altså det er der, hvor man skal kill your darlings, ikke? Og man kan tænke, åh, hvor er det et flot billede, jeg har taget her, og jeg er virkelig glad med fotografi. Så fedt, og så føles folk, at det er åndssvagt, og nu vil jeg kaste penge efter det, men det er jo lige præcis det, man ikke skal gøre. Ja, præcis. Så det er en vurderingssag fra opslag til opslag. Yes.
Fedt. Vi har, jeg ved, du har nogle eksempler, eller rettere sagt, jeg ved, du har nogle råd, som vi skal slutte af med, men inden da skal vi lige tale om Patreon, som jo er det her koncept, som hvis man lytter med her på Help Marketing, og man måske også har et lille budget på sociale medier, og man bliver inspireret af sådan en som Maria, som kommer meget åben og fortæller om, hvad det er, der lykkes og der ikke lykkes, og budgetter og den slags. Hvis man synes, at det er interessant, eller de andre afsnit, som man lytter til, er interessante, og man tænker, jamen det kan give lidt tilbage i forhold til den værdi, jeg har fået af det her, så kan man gå ind på patreon.com/eriksings, og så man sige, jamen jeg vil betale $1, eller 50 cent, eller $5, eller det må man fuldstændig selv om. Det bestemmer man selv, hvilken værdi, der ligger i det her, og så bliver det så trukket en gang om måneden i forhold til, hvor mange afsnit der er. Og det, på den måde er man så med til at fonde Help Marketing, til vi kan blive ved med at køre og lave noterne til jer, og altså simpelthen køre hver onsdag her. Og vi har et mål, som vi prøver at nå nu her, og det er, at ved næste mål, altså når vi lægger alle donationerne sammen, hvis vi når det, så laver vi et fælles Help Marketing, hvor alle patrons kan komme ind og være med i sådan en live Help Marketing, hvor vi så laver sådan en slags erfogruppe, som vi faktisk har talt om før, hvor vi simpelthen kan dele udfordringer eller gode cases eller hvad det nu kan være, og som også bare selvfølgelig god netværk. Så er du med på noget af det her, så gå ind på patreon.com/eriksings, og der kan du så helt selv bestemme, hvordan du vil hjælpe Help Marketing. Hvis man sidder derude, og man er i en situation, hvor man heller ikke har de helt store budgetter, og måske gerne vil opnå nogle flere ting, end man gør i dag, hvad kan du anbefale folk til at gøre så? Altså noget, jeg i hvert fald selv har brugt meget tid på, og jeg nok havde tænkt over for sent, det var nok at beslutte sig for, hvad ens brandstemme skal være. Hvad er det, man egentlig handler med? Hvad er det, man kan give folk? For jeg synes tit, jeg ser folk smide alt muligt forskelligt op på deres profil, i stedet for ligesom at holde den samme kurs. Så jeg tænkte mig over, at hele tiden huske mig selv på, at jeg skal formidle naturvidenskab. Man kan hurtigt komme i et eller andet, hvor man synes noget er sjovt, og det kunne være skide griner at lægge op. Så lige stoppe op og tænkte, passer du nu ind til dit brand? Er det det, dine fans forventer, at du vil fortælle noget om? Og det kan man egentlig også prøve at eksperimentere lidt med, og tage noget, der måske ikke ligesom udgangspunkt passer til det brand, men som måske twister til, at det kan være. Som eksempel, så er nogle gange løst ret godt for os at tage mærkedage, for eksempel Valentine's Day. Så lavede vi en post omkring, hvad der sker i kroppen, når man bliver forelsket, og hvor mange gange hjertet egentlig slår, når man er forelsket, og hvilke kemikalier sker der og sådan noget. Og den blev vildt populær, fordi det var noget aktuelt, men vi twistede den lige til at passe ind til vores brand. Så det vil jeg synes, at det er god tid at give ud og tage nogle cases og sige, okay, hvordan kunne vi gøre den til at passe til os, så det ikke bare bliver smidt søde katte op eller et eller andet, fordi det giver bare ikke rigtig mening, hvis man skal være troværdigt brand, synes jeg. Nej, og det kræver jo ikke det helt store kroner og øre, altså simpelthen finde ud af først, hvad er det egentlig, vores røde tråd er i alt det her, som få strategien og kernehistorien på plads først, og så få alt til at handle om det. Jeg ved, nu har vi ikke snakket om det, men nu, jeg tror, der er mange derude, som tænker, jamen, jeg sidder i samme situation som Maria, og jeg vil gerne have bare en lille smule budget, eller måske en lille smule mere, end det, jeg har i dag, men der er nogle folk, som vil give mig de her, som er dem, som kan give mig de her budgetter, en direktør eller hvad det nu kan være. Hvordan overtaler man ledelsen til at åbne op for budgetposen? Jeg har egentlig, når noget lykkes godt, så prøver jeg egentlig at lave sådan en case, jeg kan vise frem til, nu har vi nogle fredagsmorgen med, hvor alle er samlet, så har jeg været op nogle gange og præsenteret sådan, hey, prøv at se, hvad jeg fandt på, og så gjorde folk det her, og så resulterede det faktisk i, altså for eksempel skolens innovationsdag. Der er mange besøgende, kommer så ud af det, eller så mange tilmeldte, kommer ud af det. Så sidder folk sådan lidt, så kan det måske alligevel noget af det der Facebook, ikke? Altså, giv de der, når noget lykkes, så husk at fortælle folk det. Så man også får skabt interne organisationen en forståelse af, at okay, det er måske ikke bare noget pjat, en der oppe i marketing sidder og laver, men det giver faktisk noget værdi til organisationen. Og hvis man ikke lige selv har de der gode cases endnu, så er der jo heller ikke noget i vejen for at bruge nogle andre virksomheder, der ligner en, og bruge nogle cases
på det. Altså tage en konkurrent og sige, prøv lige at se, hvor meget de har skabt, og så videre. Det kunne man i hvert fald starte med, vil jeg sige. Giv de gode eksempler, og vis, hvad det har resulteret i for en selv eller for andre. Så kunne det være, at de begynder at se sådan, det kunne være, at vi skulle prøve at se, om det giver noget værdi til virksomheden. Ja, rigtig godt råd. Man kunne jo også bare sige til chefen, hey, du skal altså lige lytte til Help Marketing-afsnittet, der hvor Maria virkelig... Det kunne man også. En godt råd. Rigtig godt råd, ja. Fedt, det har været super spændende at høre om, hvordan I gør på eksperimentarium, og med som relativt små budgetter. Hvis det er, at man tænker, ej, Maria, hun er virkelig inspirerende, og måske jeg lige har et halvt spørgsmål, eller bare følge dig. Hvor skal man gøre det hen på sociale medier? Man kan følge mig på Twitter, hedder Maria Holst M, eller på Instagram, hvis man vil have lidt mere personlig indblik. Og det er det samme med Maria Holst M på Instagram. Ja. Alle de her råd, som Maria kommer med, og hendes Twitter og Instagram profiler, de ligger også i noterne til afsnittet her inde på helpmarketing.dk. Tak fordi du var med her, Maria. Det har været super inspirerende, rigtig spændende. Ja, tak fordi jeg måtte komme, eller være med. Yes, så egentlig bare lige at sige hej, jeg hedder Maria Holst, og jeg er gæst hos Erik på Help Marketing, og vi skal tale om sociale medier på små budgetter, eller hvordan du nu synes, var sådan fuld af begejstring og glæde. Ja, skal jeg bare gå? Du bare kør. Okay. Hej, jeg hedder Maria Holst Mortensen, jeg er Marketing Manager på Expertime og gæst hos Erik i Help Marketing. Vi skal fortælle lidt om, hvordan man kan få succes på sociale medier uden det store budget.